TV Reitz. TV Reitz. TV Reitz. TV Reitz. TV Reitz. Jeg hedder Theis. Jeg hedder Theis. TV Reitz. TV Reitz. Jeg hedder Theis. Hallo. Kan du godt lide jazz, og at du også vil med pære, så kom til Ål og stå på ski i Sverige. Sgu da Norge. Hold nu kæft. Nej, det syr det her. TV Reitz. TV Reitz. TV Reitz. TV Reitz. Kender I det, at man bare er så træt af at køre i bus? For filan, hvor jeg hader det. Men så prøvede jeg Ruby-rejser. Jeg har aldrig været så glad for at køre bus siden. Det var bare så dejligt. Det er det bedste, jeg har prøvet nogensinde. TV Reitz. TV Reitz. TV Reitz. TV Reitz. Velkommen til Ål. Det er det bedste sted i hele det svenske højfjeld. I don't care about nothing, man. Roll another blunt. Svenske. Yeah. Det er det bedste overhovedet. On my room until I got home. I was gonna get up and find the broom, but then I got home. Still messed up. I was gonna go to class if I got home. Come on, y'all. Check it out. And I could have passed, but I got home. Stop. Og hvis du vil have en ferie fra livstid, skal du trykke ind på www.fransosigurd.snabel-a